Dagens år alle sammen. Og i dag, der skal vi spille Only Up og se om vi kan klare den. Ind i Gorilla Tag. Så ja, lad os se. Jeg kan følge det. Jeg håber det stadig ikke, det er Only Up. Der er... Nå, kom. 3, 2, 1. Okay. Nu var det lidt væk, den der. Hole in your face. Er det ikke Only Up? Der er stadig. Okay. Can I play Only Up, eller hvad? Okay, chat, jeg skal lige ud og pisse. Det er nok det mest hurtigste pistår, eller hvad man nu siger. Altså, join the modding Discord. Er det ikke Discord der, eller? Nej, okay. Okay. Det er Only Up. Nej, det er det ikke. Jo. Okay. Så er den dum, eller hvad? Select. Map. Ja, kom nu, altså download. Okay. Holy shit. Jeg ved ikke, hvad jeg skal, jo. Bro. Altså, jeg skal det spille. Teleporter. Sådan der. Jeg rører min seng, jo, altså. Dr. Bug, man. Lille bille. Lille bille. Ja, bare se der billen. Det er den, jeg står på. Bro, jeg rammer min seng hele tiden, altså. Okay, hvad sker der? Jeg rammer min seng. Jeg tror lige, jeg knækkede min controller der. Hvordan fanden kommer man derind? Past lives couldn't never gobble. Shit, jeg sveder lige nu. Nej!
Ej, det er trampoliner. Så er det der. Jeg håber, jeg kræfter med dig så. Nu jeg kan altså ikke kravle op i den her, eller er det bare mig, der fucking taberspil. Okay, jeg kan ikke få lov til det. Jeg kan lide at spille. Jeg elsker det. Okay, chat. Nu skal jeg cook. For leger jeg også bare, du ved ikke. Hvad sker der, hvis man hopper ned i blæseren der? Prøv lige. Ja. Okay, hvorfor har de sådan en blæser, bro? Altså, please, spil. Please, bare lige 5 minutter. 5 minutter. Okay, jeg trollede også før, ikke? Selvfølgelig. Nå, jeg skal lige synge sådan. My Little Pony. I'm in a lot of fun cause I'm in a time. Only come, now it's my time. I'm fun, it's in my mama proud. I'm gonna lie, then do it in free myself for the proof. And I was said I can fucking lose. Fuck, min røv, den klør. Jeg skal lige klø min røv. Sådan der. Habush, babush, fanter, habush, babush, fanter. Okay, hvad er det for et goofy? Jeg har 3, mand. Okay, det virker ikke, de der blæser, bro. Hvor fanden er folk så putte ud af det her, bro? Okay, det her det er ny. Hvis det her det ikke er verdensrekord, ikke? Fucking taberspil. Nej! Taber virker. Okay, skal det. Og jeg spiller Gorilla Tag Only op. Og sådan man spiller det, ikke? Jeg tror nok, man skal bruge et eller andet computer. Jeg tror nok, det er computerspil. Nej, det ved jeg ikke. Bare lige se det. Man har sådan en controller, ikke? De controller, man har, skal man bruge. Dem går man med. Så skal man sådan hoppe med dem og sådan det. Så skal man, når man skal hoppe, så skal man fyre controlleren ned i jorden. Eller ikke ned i jorden, men du ved. Altså sådan. Jeg ved det ikke. Du ved, sådan. I ved godt, hvad jeg mener, ikke? Hvis I ved, hvad det er, så tror jeg, I ved, hvad jeg mener. Please ikke. Det er ikke sådan en hoppedims. Bro. Øj, min røv, den klør. Altså. Nej! Okay, det kan jeg godt. Nej! Jeg whisker mit liv for meget, gutter! Altså, prøv at se, jeg var helt deroppe. Altså, sut den, altså, for helvede. Fucking hedder det, altså. Jeg ramte lige mit fucking bord. Det var også meget flot. Nogle gange ikke. Skal man også bare. Og hvad så blue screen? Man skulle lige have nogle fucking flad, eller hvad? Og jeg laver en Q&A på et eller andet tidspunkt. I skal bare stille nogle spørgsmål. Og hvis I når hertil,
Her ikke. Så bliver jeg meget glad. No, bro, min controller. Den var helt fucked der. Okay, ny måde. Fuck, jeg er lang arm lige nu. Og nej, Lukas, hvis du har noget hertil, så får jeg kraftedeme ikke sticks. Det gør jeg. Muk. Jeg så for helt satan. Au, min hånd, daddy. Oh, shit. Nej, nu ved du hvad, nu skal jeg lige klø min røv. Can't you see? You're just like busy. Fuck, det der lød som en ægte brud. Det der lige før. Den lille mini-en. No way, chat. Okay, jeg er oppe igen. Jeg vil aldrig nogensinde whiske dit liv helt deroppe. Wait, bro, jeg har whisket alt for meget der. Fucking tv, altså. Skal jeg have noget tv? Oh, shit. Okay, hvad er det for nogle lyde, jeg kan have ud i min mund? Bla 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 bla. Tung, så hurtigt. Glabo. Foto til. Altså, hvis der er nogen af de nåede her til i videoen, ikke? Så de er fandme goated. Men jeg scroller nok også lidt frem. Det der, hvor jeg siger, klummer af røven, ikke? Så skal ikke være i min video, man. Jeg synes, det bliver cancelet af Lukas, skal jeg gøre mig. Wanna slide? But... Oh, shit. Fuck, jeg føler også bare, at jeg lægger meget. I wanna slide. Parties in the sky like it's 2055. Fuck, en stor sofa, mand. Ej, det er de der lavalamper der for... Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke engang, altså for helvede. Bro, der er en anden, der spurgte mig, ikke? Om jeg kunne fucking tale afrikansk, bro. Altså, er det bare mig, der skulle ikke noget, der hedder, kan du tale afrikansk, bro? Er du helt dum, eller hvad? Det skulle ligesom at gå over til en, ikke? Og så bare sige, kan du snakke koreansk, mand? Hvad for noget, mand? Altså, hvad for noget, mand? Og jeg er ikke engang sort, og bro spørger mig, om jeg kan tale afrikansk, bro. Get out, altså. Put the fries in the bag, buddy. Okay, hvad fanden? Okay, jeg er oppe ved jorden nu. Ikke op. Nøj. Fuck, det er nøj, det der. Hold kæft, det er nøj. Hold kæft, det er nøj. Nej, bro. Jeg ved det ikke, bro. Du kan sgu da ikke spørge det. Man kan sgu da ikke sige, kan du tale afrikansk, bro? Altså, er du dum, eller hvad? Du fandme også bare en fucking hjemløs mand. Altså, for at sige sådan. Ej. Jeg ramte lige min fucking... Ved jeg, det sidder lidt fucked. Min armhul, den klør. Ligesom de må. Nå, jeg tror godt, det er ikke. Det betyder, det er nyt. Og så når jeg er på månen, bliver det noget nyt. Du ved ikke. Forstår ikke, Arbi? Fuck, jeg kan hoppe langt, bro. Så er det der clutch. Hvordan er den der lille nu? Fuck, tape. Jeg ramte lige min fucking skærm.
Nina, Gino, Ida, Nina, Nina, Nina. Speed 1! Men jeg rammer min seng hver 3. minut. Okay, hvor mange rumraketter er der lige her? Jeg svær, hvis jeg røg ned der, ikke? Så hvis jeg ville rage quit så hårdt. Kender du farser? Fordi så er du virkelig... Kender du tung Blackstar Hood? Altså, hvad for noget, mand? Fucking idiot. What? Huda! Fuck, det gør ondt i mine hånd, det der. Det bliver ordentligt ondt i håndledet på, når jeg bruger de her tinglinger. Bakker, Louis F type shit. Altså, hvad for noget. Shout out til Louis F. Med respekt. Fordi han jabber så meget. Altså, hvad for noget BK, altså. Nå ja. Bro, hvorfor er jeg stum? Jeg kunne bare hoppe op på den her. You made it to the moon, but I wonder what else is out there. Man, such a bitch ass. Oh, I'm coming and shoot you. Okay. Spillet vil have, jeg skal gå på de der mini-duer der, eller hvad fanden det nu er. Jeg kan ikke der speed boost. Ej. Fuck, en mærkelig lyd. Det lyder ligesom mig, når jeg vil udtrykke en lort, altså. En lille sort gorilla. Den skal lige pules. Du. Nå ja. Jeg skal gå på fucking Cosma. Kan jeg ikke bare hoppe op på mine? Tæt på. Skal jeg lige på? Jeg whisker min... Fuck, de her våde, de her fucking billeder, altså. Hvorfor noget BK? Er I klar? Slip that! Boom! LeBron James! Hvorfor den rød? Kan du svare mig på det, din lille Louis F? Louis F, han er bare så goated, altså. Der er ikke nogen mere goated end Louis F. Fuck, jeg glazer også bare meget Louis F lige nu. Så det! Jeg røg igennem den der! Jeg er ligeglad, hvad det der spil, det siger, ikke? Jeg svæver jo igennem den der. Hvad for noget BK, altså. Dumpap. Min controller er også helt gået i stykker, altså. Jeg kan sende et billede. Jeg kan lægge et billede ud også. Hvor I kan se, hvordan min controller den ser ud. Fordi jeg rammer mit fucking bord, altså. En læler, nothing at all. Fucking taber, altså. Okay. Hvis jeg rører ned nu, så elsker jeg billard. Okay. Det var ikke engang med vilje, det der. Nej. Det
Det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Bro, der er nogen af jer... Skynd dig. Skynd dig. Skynd dig at spille. Tak. Please. Lige skynd dig. Tak. Tusind tak. Så kom jo lidt det. Okay, jeg så, at der var en ny ting. Ny glitch, ny glitch. Okay. Hvorfor ser jeg så fucking... Ligner jeg lidt en munk? Eller bare mig der helt væk? Nå, det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og shoutout til Louis F, Milas, Thor. Alle fra min klasse. Shoutout til alle fra min klasse. Og så vil jeg bare sige tak for at I så med. Håber, I kunne lide den. Hej.